Yeah. No. Hej Maja. Det er så en almindelig dag hjemme hos Maja. Sæt on in peace. This is just a normal day at Maja's home. Yes. A normal day of Maja's life. Hun er min oversætter. Vi har Sara med, yeah, som sidder lige her. Hej. Og så har vi Maja, som er ejer af dette værelse, som sidder her i baggrunden og skuler. Her, Maja, hvad har du at sige til? Forsvar. Jeg har egentlig ikke rigtig så meget at sige, bortset fra at det her, det er mit værelse. En rigtig normal dag hos Arne. Ej. Ej, jeg ved det. Hallo, skal vi lige det er jo til at se. Her kan vi så se, hvad Maja hun har omme bag ved sin computerskærm. Der ligger en faxekonte. Faxekonte. Jeg har lige smidt. Og nu kom der en bamse flyvende. Hvad skete der nu? Hvad er der sket på kameret? Ikke noget. Majas cam græder. Au, for søren. Er det kameret? Fuck, her er det jo. Ej, fuck. Du skal ikke sætte det. Jeg skal nok sætte det på. Nej, ikke voldtage mig. Men parfume. Hvad er du med, hvad der er til nu? Super special parfume. Det er en reklame for yeah. Dove. Hvad er det ikke det? Dove. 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 Original, du. Total original. Men vi er desværre nødt til at sige farvel nu. Den optager. For helvede.